Aru isiginnaarto. Neriuppugut ilorrisimaarlutit isialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tungatillugu allatut iliulaassuugut. Aalartitsinata oqaatigerusupparput SMS-ernikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaamata. Peqataarusukkuit 17 imut kina 1 allassavat. Aalkaatitassiallu affaata ingerlareernerani makitaasimaguit sianerfiineqassuutit. Taasimakkingorna kina 2 imut aammataamatuffaarit. Eqqaamalluguuttusas konto immissaakku SMS ataas 12 kronerarpo. Qanorsuarluunniit SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqat inuusuttullu ataatimut peqatigiffiannut tassa børn- og unge alliancen-nimut ingerlaqqittassoor. Taamaasillutit aamma illit ajungitsuliornermut peqataassuutit. Aalartinnissattinnut piffissangorpo. Isiginnaarluarina. Hadukkut maani toqqaannartumik aallakaatitsivungunaassiit qoyanarlu TV kikkassiup. Aallakaatitassiami ilisaqatitassangut sapingisamik siammasissuutikkusuttarpangut. Ilisaqatikkusutarput inuk kissalaartuuvor. Ammerlanerpaajusungullu annerusumik minnerusumilluunniit nalungisarivarput. Ukiorpassuarnilu suliaqarnermingut nunarput ataatsimortittarpaa. Ullumikkut kingullermimut sanilliullungu oqittorsiornerulluta tupaallatsitiartorpungut. Tässä massakku klannilu anartarfimmi issiaqatingippungut uanikorfavunga. Qanori? Ajungik. Tupaallatsitassat qatangutaaniippungut tupaallatsitarpuppanini neriartoqatingivaata tassa panini maanga ayaminu aallerniarnerassoor taa uangu tassamaani anartarfimmi utaqqeriorpungut aanaava tanuannarisa appissuarput. Takkutitarpoqo. Aproput pissangana. Du sayo timiaraqarlularparudo ulabadiana nerani. Du sayo timiaraqarlularparudo ulabadiana nerani. Hej Nina! Nej, begynder helt at Ved du, hvor vi kommer fra? Ja da, selvfølgelig ved jeg det. Nina, du har gjort et kæmpe indtryk som sanger og musiker igennem 30 år. Hold da op. Du har et kæmpe omsorgsgen, og du har været med til at samle hele landet i flere anledninger, så vi vil rigtig gerne invitere dig til Ginamida, så vi kan portrættere dig i aften. Hvor hyggeligt. Det vil jeg rigtig gerne. Tigilluaqqusiuk Nina Kreutzmann Jansen! Nina! Tamassa qoyana. Qoyalarla guersingavit. Ja, selvfølgelig. Qanoribben. Sayuttunga. Nina, qalnaatuwa oqadoqatingissuumut.
Tämä on idisi. Mä din nausukku skadaltisut nutserillammassua nukamyylari toqqaannartumi kuanaartuukkut maannakkorpiaq nutserissoo. Tämä on periarfisaarpusi kuanaartuumut kadaltis isiginnaasallugu. Okay. Ja. Okay, Nina. Vi har jo inviteret dig her til, som jeg sagde under surprisen. Du er elsket af mange. Du har sunget ikke 30 år, det må du undskylde, 27. Det er 27 år. 28, okay, Ida. Så det er sådan næsten 30. Ja. Det lyder bare lidt voldsomt, da jeg sagde det. Men 28 lyder også voldsomt. Ida, men du har sunget i mange år. Der er rigtig mange mennesker, der kender dig. Du har et kæmpe omsorgsgen. Og du har også været med til mange ting, hvor du har samlet landet, og det er det, vi skal følge din karriere i aften. Og så skal vi også lære dig lidt at kende bag sangeren og musikeren og forfatteren Nina. Spændende. Jeg glæder mig helt vildt. Abbe, også mig. Okay. Nina, du er født i 1977. Nu er Miovudit. Født og opvokset i Nuuk. Vi har nogle stemningsbilleder fra din barndom. Okay. Det går sødt. Anna, der er du sammen med din mor Naja, som lille pige, og med din søster Bibba Luk, var cirka 4 år, og med din Ada Jens Kreutzmann. Og så har vi det sidste billede, en lille glad pige sammen med sin Anna Dorita, Priscilla Absalonsen. Alle de her stemningsbilleder, den stemning og de mennesker omkring dig i dit liv, hvad er det for nogle værdier, de har givet dig i din opvækst? De har givet mig, jeg tror, de har givet mig næsten alt, i hvert fald, når det handler om kærlighed. I dag så bruger jeg dem som min skytsengle, mine bedsteforældre. Så hvis jeg har et lille problem, eller der er noget, jeg ikke kan finde ud af, eller jeg er frustreret, eller så er det dem, jeg henvender mig til. Du kan mærke, de er der, og de hjælper dig. Rigtig meget. Dejligt. Der var, altså, vi er sådan allerede inde i musikken her i dag. Har du, vi ved, din far, Hans Lars, han er musikalsk. Og hvordan har musikken fyldt i dit hjem? Ja, min far er musikalsk, men det er min mor altså også. Nå, okay. Selvom det synes hun måske ikke helt selv, men det er hun. Det er vi alle sammen. Den har fyldt rigtig, rigtig meget derhjemme. Min far spillede rigtig meget klaver. Han har et utroligt gehør, så han kan spille alt, hvad han hører. Så hvis vi sagde, at han skulle spille Pippi Langstrømpe, så spillede han Pippi Langstrømpe. Og min mor, hun har sunget godnatsang for os næsten hver aften. Og ja, jeg er opvokset med den danske sangskat og den grønlandske sangskat, så jeg føler mig rigtig, rigtig rig. Og har fået alt det. Dejligt. Vi snakker om musik nu, og jeg synes faktisk, vi sådan direkte skal gå til den gang, man begyndte at se offentligt første gang med din optræden, og vi har været i arkivet og kigget, og vi har fundet lidt af hvert. Ej, hvor spændende. Ej, jo godt, der kunne søge til. Massakullu, erinnersuumik, akunnilinjartusaasaut. Oh my god. Bjerarsimor, Nina Kreutzmann. Ej, det kan jeg jo slet ikke huske. Timiarasuma. Nej. Timiarasuma. Ikke hvor jeg så. Sulorasuma. Abunga inu suamnu. Ingafta sagaru wapunga. Uthokdama. Oh my god. Anasimatlusi. Manel numut katuamut nusungut tassani sida mute renarsussammata. Nej. Vi var så nervøse, så vi gjorde sådan der. Det var ikke med vilje. Massakut tu sausuppagut qarsukkut qarsukunuumiupput nipilersertartut
Manakut, utarfiaqila saut Nina nuka Juliadu. Taakku manakutulutut atuaqassagamik tassalu atuassaat taaguserarpoq ateqarpoq Merry Christmas. No. I know it's waiting for me. It's you and your embrace. Nu har vi selv lavet. Nå, hvor var det fedt. Altså, der er jo ret meget af det der, og man kan allerede se dit tætte samarbejde med Julie der. Meget. Men hvis vi lige skal starte med Timiara Sunguma, hvor du udkom første gang i 96, hvor du holdt din første koncert. Hvad husker du fra den tid? Det var jo i... Var det 96? Ja. Jeg var i... Dengang vi havde Rockcaféen, så var der sådan en barmusiker, der hed Jim, som var kommet fra Irland eller sådan noget, tror jeg. Og han spillede på Rockcaféen. Og så spurgte jeg en aften, om jeg ikke godt må synge Renum, jeg tror, det var Mercedes-Benz eller sådan noget. On a dark desert highway. Nej, det er Hotel California. Ja, Mercedes-Benz. Og det fik jeg lov til, og så kom Ejgil Petersen over til mig. Han var i byen åbenbart den nat. Og så spurgte han, vil du ikke være med på en CD? Jeg er ved at lave en børne-CD. Og det var jo kæmpestort for mig. Og så, og så skulle jeg ned og indspille, og så spurgte han, kender du ikke nogen flere, der synger? Så havde jeg hørt en pige. Jeg vidste godt, det var Julie. Kendte hende ikke helt. Hun gik en klasse under mig, eller 2 klasser under mig på gymnasiet. Og så sagde jeg, jeg kender en. Så vi spørger hende, om hun ikke vil være med os. Ja, og så har I spillet sammen rigtig meget. Altså, hun kommer jo til at være lidt gennemgående hele aften. Men hvordan var det så med at stå der sammen med din veninde og have din veninde som... Eller blev I først venner? Vi blev først venner der. Ja, okay. Det var mega spændende. Det var jo sådan ligesom på film, at man skulle stå der med høretelefoner på og inde i sådan en studie og få lov til at synge i en mikrofon og høre sig selv bagefter. Jeg har jo sunget i hele mit liv, så det var jo noget af det, jeg elskede allermest. Og drømte allermest om at få lov til at optræde. Ja. Og det gjorde du, og det kom du til at gøre rigtig meget efter. Ja. Fordi så i 97 så udkom du med Rullet. Ja. Med der første gang også som forsanger i bandet. Og jeg synes, før vi snakker videre om Rullet, så synes jeg også lige, vi skal se noget fra Rullet-tiden. Ned i Utivara. Jo, nå. Jeg lider så meget i Viduna. Nina, du er jo sanger for Rullet. Hvordan har du oplevet at være sammen med gruppen? Det har været utrolig spændende og lærerigt på samme tid. Min stemme. Men jeg glæder mig til, at vi skal i gang med den næste. Det kan jeg tydeligt huske. Første koncert. Du er jo kun, hvor meget? 20 år. Hvordan har du så forestillet dig sådan i fremtiden? Jeg er mega nervøs. Er det sådan, at du vil indspille flere CD'er? Det ved jeg ikke. Det kommer nok sådan hen ad vejen, men det er i hvert fald ikke det, jeg vil leve af. Overhovedet ikke. Jeg vidste præcis, hvad Nina, du snakker jo kun på dansk. Hvordan bærer du dig ad med at synge på grønlandsk? Jeg kan godt forstå en del grønlandsk. Det er ikke helt umuligt. Hvordan klarer du det, altså? Hallo. Ja, jeg synes, altså, der er nogle problemer med udtalen og sådan noget nogle gange, men ellers synes jeg klarer det fint. Kai Villo. Ja, det har vi jo hørt indtil videre.
Evilona, din datter, og så Røge ligner hinanden. Helt vildt. Vi skal lige snakke lidt om Rutler, fordi nu så vi der med bandet Rutler, og manden bag Rutler, det er jo Peter Møller. Hvad var det for nogle muligheder, Peter han gav dig der, da du udkom som forsanger? Jeg tror, at det var Sten Lynge, som skulle indspille Rutlers første plader. Og der havde de indspillet dem alle sammen på den første plade, Elisinut, til en mandestemme. Men så ville de hellere have en kvindestemme. Men det hele var jo indspillet. Så enten så synger jeg mega lyst, eller så synger jeg rigtig dybt, fordi det var allerede indspillet. Og så, da pladen udkom, så var det jo bare... Altså, det var helt vildt. Ja. Folk, altså, det var lige pludselig kendt Alma. Ja. Og det var mega fedt at stå på alle de scener rundt i hele Grønland. Vi var jo så mange steder, og ja, på grund af Rutler, så har jeg set hele Grønland. Jeg mangler to steder eller sådan noget, så har jeg set alt. Så det har været en kæmpe oplevelse at være med i Rutler. Og folk kender stadigvæk sangene i dag. De lytter stadigvæk til dem. I udgav 3 plader i dig. Året efter så udgav I Elisinut. Nej, det var først Elisinut. Elisinut året efter. Sitter så musikiltøret, og sidst musikiltøret. Ja. Anna. Og så sagde du her under indslaget, at du overhovedet ikke vil leve af musik. Men nu sidder du her, du er lærer, du underviser musik, du er kreativ læring, men du spiller jo også stadigvæk. Havde du nogensinde troet, at du skulle sidde og lave det, du gør nu, dengang, når du tænker tilbage? Hvorfor sagde du sådan dengang? Fordi jeg vidste, at jeg skulle undervise i musik dengang. Jeg vidste, at jeg skulle arbejde med børn. Det vidste jeg, og det skulle have noget med musik at gøre. Det var sådan første prioriteten. Men jeg ved ikke. Det kom sådan, jeg tror ikke, jeg sådan havde... Det var som om, at det var meningen, det altid skulle være sådan. Det er ikke noget, der sådan ligesom har været... Det er som om, det bare altid skulle være sådan. At jeg bare altid skulle synge og få lov til at synge, fordi jeg ikke kan lade være. Det er vi glade for. Her i vores program, der kan vi jo godt lide at lade andre synge en kunstners sange. Og vi har valgt en sange, som vi synes, eller vi ved, at du godt kan lide. Så jeg vil gerne byde velkommen til Naya Barnona. Naya B. Tigishwarit Naya. Jeg elsker Naya Barnona. Ja, det ved vi nemlig godt. Og Naya Barnona, hun skal synge Rutler, som du blev jo verdensberømt for nærmest. Så Naya Barnona bliver Russidaganna.
Kiumi sittumi Sivitsulaqpoq takunata Kipinerfisara Makasinga simalluti Kingumut takuagi Pasiu asasara Kanu asatigaluti Tikikavit pakupagin Aqillutit kunipagin Inunaqatoq qissaqa Asavagimmi kisivi Tikikavit pakupagin Aqillutit kunipagin Inunaqatoq qissaqa Asavagimmi kisivi Najapamnuna Glenn Møller Rønarøsua Danneru erinnak Isamøller remik erinniarne qarpo Atanguna atakukkumunga Martin og Isak erinniortut taalliortor Peter Møller Rønarøsua najapamnuna tusarneqaatit Ella Jeg bliver så hurtigt rørt, altså. Det gør ikke noget. Ellers sagt, at jeg ikke vil græde lige med det samme. Det er jo middag. Vi blev også rørt, da vi hørte hende lydprøven, så det kan jeg godt forstå. Elsker Najapamnuna. Vi skal videre i din karriere. Ja. Vi går sådan lidt kronologisk, det er også det nemmest for os også i dag. Fordi vi husker det også for Sarsuasut. Ja. Det var Silamiut, som udgav sådan en musical i 99, hvor dig og Julie og Malik og Nuka V og Rasmus Rosing og så Russuna Lund, I var forsanger. Og vi skal igen lige se lidt fra den gang, og så snakker vi også lidt om Sarsuasut, fordi det er nogle sange, man husker. Liana, totalt. Det er umod. Sarsuasut, det var Gisort Bjerg af Jorsi Sørensen. I var jo på turné med, faktisk med Ole Christiansen Band dengang. Det var ret vildt. Ja, det er ret vildt. Og I var på Island, og I har også været her på Grønland. Og vi husker de forskellige evergreens som Ramane og Hjerternes Planet og Sinatorangamma, som du også sang. Ugo, vi har lidt også lidt billeder fra turnerende dengang. Under Sarsuasut-tiden, hvad husker du fra den tid? Modtagelsen af den og... Det skulle jo være sådan en musical ellers, snakkede vi om. Jeg ved ikke, hvor meget musical der var over det. Og når man ser nu... og når man ser videoen med, hvor vi synger, det var jo... Den CD, der er blevet lavet, det er jo indspillet live. Så den video, der så også blev lavet efterfølgende, det var jo... det er jo det, man kan se live, så vi er mega koncentreret og smiler overhovedet, ikke? Fordi vi skal ramme vores toner og sådan noget. Men det var mega sjovt. Det var mega fedt. Og Rasmus' sange, Mechanics in Enibli, det er jo til efterfølgende, var jo også... spillede vi jo også på vores turnéer, og
Jeg husker specielt en tur til Island, som var med. Det var bare en stor fest, så det var mega sjovt. Ja. Så med jeres venner. Ja. Der med det. Ja. Lennart. Nu du har faktisk været med i ret mange plader. Du har også været med i Arctic Winter Games, Arctic Horizons musik. Den nævner vi bare. Den skal vi ikke snakke så meget om. Men Setna, det er jo også noget, vi husker for alle sammen. Der er Ugo. Du sang jo med Gatti og Julia og Stine og Dubarnar og Nugaga. Og den er også en af de mest solgte plader her, som Isak Møller har skrevet sang til. I var jo på turné her i 2017 med Setna. Ugo. Der er godt lyst i der, de kvinder. Modtagelsen af den turné. Ja. Hvordan var den? Hvordan var det at stå sammen med dem igen? Det var totalt fedt at være sammen med en masse kvinder og hjælpe hinanden og støtte hinanden i de forskellige numre. Og, det er bare fedt, når man laver noget sammen, synes jeg. Som kvinder? Som kvinder. Og støtte hinanden. Helt vildt. Hvor vigtigt er det at støtte hinanden som kvinder? Det er det vigtigste af alt, når man er musiker. Specielt, især når man er ny og man er på vej, så når jeg kigger på Nabra nu har hun været gang et stykke tid, men altså, jeg sørger altid for at rose og give god masse kritik og altså lytte og fordi jeg kan da selv huske, hvor meget jeg slugte en kompliment eller ros, og selvom man lader som om, at man ikke sådan rigtig hører det, så hører man alt. Ja, der er meget med. Vi bliver lidt i nullerne, fordi som sagt vi følger din tid kronologisk. Ja. Du flyttede til Danmark i 2000. Ja. Der var også en veninde, som du er meget, meget tæt på, der også flyttede til Danmark på det tidspunkt. Og det er Marita. Ja. Din veninde, som er med dig overalt. Min og hun bedste sidder veninde. lige her, din bedste veninde. Marita, så for mig rose bare. Dejligt. Marita, der er så rønner røsur. Gamma stamat der bersor sukakko. Illuqalut tuupparmiila taamata sutingu tamatingut ilisi ta persorsoratingi tartusi qaneruna Nina ikingutitu ilisaratikkusukkit. Ja, Nina ikingutitut imatu ilisaritissinnaavara imma assersuutiisinnaavara imma Nina nipa erinarsoriaasia immikkuullarisseruissuuvoq. Qanu taasa issarsuunneqarsinnaangitsorsoort Nina kammattuam taamapuannut. Ja. Inuk nukittooruyussuuvoq. Aamma misiissuttinik malugilluarsinnaasoq sentitiu imma taamoqaatigalu. Kammalaati minut ilaqutta minut asasa minut pingaartittisoruissuuvoq meeqqaminut. Naleqartitai ersarittoruissuup kammattut. Nalungittuaannarparaniina sumiinnersoq tassami qanu inneranalungittuaannarpara ersarissum oqarsinnaasarpoq isumani annislugu tau kammalaaterpassuaqarpoq kiin esniinamut asannittut isumaleruissuit niinamut aamisigisarpassua assiingit misiginikuugut kammappassuа allaammilagalugit taava qanorma aamma taavalam taan ikiuerussuseqarnera soorl aamnunarsuarmiuqativeqqarsaatigalugit ikiuerussusseqartartoruissuusarpoq pissutsinut immaanaleqqutinngittunut assiingitsunut iliuseqarusuttarluni isumassuisarnera assut taavalu tapersersuisarnera аллангуйуиттуунера оqaasarpassuusinnaapput taamatu oqaasarpassuit ninam tulluarluartu una eqqariarakkunina hun okay, nej, vi tager det her først. Hvad betyder Marita for dig? Hun betyder alt for mig, fordi hun er, jeg tror hun er det menneske, som
jeg allermest ved, hvor jeg har, altså som veninde. Hun har... Jeg er slet ikke i tvivl, som hun også selv siger om mig, så er jeg slet ikke i tvivl om, hvor jeg har hende på noget tidspunkt. Og jeg kan ringe når som helst. Jeg kan sige hvad som helst. Jeg ved, at den kritik, eller den konstruktive kritik, hun kommer med, eller de ting, hun siger til mig, det er noget, der kommer af ren kærlighed til mig. Så der er også enormt meget ærlighed imellem os, og det er noget af det, som jeg ved, vi begge to vægter rigtig, rigtig højt, og det sætter jeg meget, meget stor pris på. Jeg har kæmpe respekt for Marita. Vi er begge to sådan nogle meget sensitive kvinder, men vi er også rigtig stærke. Ja. Nu en. Marita, Nina, Danmark kan mene, når jeg render med med på. Vittu, I viluna du asiutingi mo ayuko mikisuarasut. Mannakkut an aaronnimu qitaqutaqammi wananangorlaayu aamma. Illiuqarfigivarma ananaassuseq ilissimarluullusi ataatimorfiingaatiarissi qanu anaanaanissinni tapersersoqatigittarpisi. Ja, imma eqqaaqqaarsinnaavara namminarmeeqartaalerama niina peqati ilagivaanga taan piffissa 2008 mi massakkoqqissaa ukiu talfamtaningulerput ullumikkut ja taatas ernisulluga aallartippunga tassa niina ilaasussaa kisia taamanikkut ja immaattoq eqqissina qanama sidi taani eqqissina ukiortaanna immaattoqqammerlugu angalaartussaalluti ulapittoruussuullumi 13-niunarp aallartussaalluni taatas pilerpu tassa sungiusartarniarlun aallartussaat kisiatas ullutamaas ilagivaanga saanamuga ja tassunartaatiut uannut toqqissisimanarnikuoqa aamaniina aamtullissaan ilaavoq ukalimut meeqartaalerama soorlu niina oqarneratu soorlu nalungeqqissaartarak qanu soorlu nalungeqqissaartaraa qanummisigisimasuga soorlu massakkoqqissaa qanu isiussava soorlu annialerum tas tanin aallarterissaa taimma soorlu soorlu pikkunarsineran silattual tassaguma oqarfigisinnaasarpaa tuskais prasnu makko so ilanik isinnak isigalluta oqaluussinnaasarpugut nalungittuannarpara perorsaanitsinni immaaniina qanu isumaqassanersoq uannut aamsoorl aqutissiusseqataasarpu anaanatut tapersassortuannarpaang meeqqagut pingaartittoruissuusarpai assut ja sutiutamatigut saaffigiuannarsinnaalluta ja imma inuunitsinni ukua qanutaasarpaat pissut annerpaartaa akunganni tasniina eqqannittuannarpo naatsorsuutigiuannarsinnaasarpara ja. Nina, Marita nævnte dit omsorgsgen. Du har været frivillig for Galasje Røde Kors i mange år. Og du har postet noget på Facebook, som jeg synes er ret vigtigt, når man skal snakke om dig. Jeg tror, vi bliver fattigere den dag, vi ikke mere oprører sig over, at mennesker lider nød. Så udover at hjælpe folk her hjemme, så brænder du også for at hjælpe folk i udlandet. Jeg ved, det er det, du brænder allermest for nu, så jeg synes, vi lige skal give det noget opmærksomhed, fordi det er vigtigt. Du brænder... Der er krig mellem Israel og Gaza lige nu, og du er i gang med en indsamling fra Grønland, og du har postet det her på Facebook, og man kan gå ind på din Facebook, hvis man vil støtte din indsamling. Hvorfor, kan du sætte ord på, hvorfor det er vigtigt for dig her fra Grønland, at hvorfor har du startet den her indsamling? Hvor jeg er glad for, at I tager det op. Tusind tak, fordi hvis I ikke havde gjort det, så havde jeg sagt det selv til sidst. Jeg havde tænkt mig at sige noget omkring det, fordi jeg synes, det er... jeg ved ikke, hvad det kommer af. Jeg er vokset op med rigtig meget radioavis og nogle forældre, der sådan sætter spørgsmålstegn ved en masse ting omkring verden. Og min mor har støttet Røde Kors i mange, mange år.
Så det der med at gøre noget frivilligt, det som et meget privilegeret menneske, det føler jeg, at det er bare noget, jeg skal gøre, fordi jeg kan. Og uden Røde Kors, uden alle vores NGO-organisationer, der hjælper rundt omkring i verden, hvis vi ikke hjælper dem, så kan de ikke hjælpe dem, der er i nød. Jeg ved godt, at vi har rigtig mange problemer her hjemme også, og det støtter jeg også gennem Røde Kors. Men når der er krig, og når der er børn, der dør, ja, så kan jeg ikke... Ja. Jeg skal ikke græde. Nej, man må gerne græde her. Det er helt okay. Det er jo klart, det er voldsomt, og det bliver værre og værre. Så det er godt, du samler ind. Og det, hvis Nina, der bersøger så kunne se, der var Facebook-given, der bersøger sin nærvær. Ja, det vil være dejligt. Med ret, eller der godt. Nina, vi nævnte lidt, at Prisiner, den udgav du i 2008. Og faktisk nu vi skal lige blive lidt ved moderskabet. Anna, der har du faktisk skrevet en sang til din datter, Evilona. Ja. Og jeg synes, vi skal møde din datter. Yeah. Så jeg vil gerne byde Evilona. Velkommen på sofaen. Nu er du en voksen pige på 18. Ja, det er så er man lidt voksen. Evilona, tak fordi du tog mod til at sidde her på sofaen. Det vidste du ikke vel, Nina? Nej. Men jeg havde det lidt på fornemmelsen. Er det rigtigt? Ja, fordi da hun skulle køre mig herop, der kendte hun vejen. Jeg tænkte, hvor kender hun vejen? Ej, Mila. Buenas. Evilona, du er en kreativ pige. Du synger, og du danser. Vi har nogle billeder, som viser lidt din... din kreativitet. Guitaret bor, og du har sådan du spiller klaver, og så danser du rigtig meget. Hvordan har dine forældre, Malik og Nina, hvordan har de støttet dig i din kreativitet som barn og indtil nu? Jamen, de har altid støttet mig. Da jeg var lille, så sagde jeg, at jeg gerne ville gå til dans, og så skulle jeg da bare gå til dans. Og så fik de mig til dans hver gang og købte ballettøj til mig og sådan noget. Og I tvang mig også lidt til at gå til klaver, hvilket jeg er rigtig glad for nu. Ja. Nina, vi så lige din søn Vitto. Du har også Aaron på et halvt år sammen med Nivea. Dine børn, hvordan inspirerer dine børn dig i din kreativitet? Jeg tror, det er dem, der inspirerer mig allermest, fordi det er jo de mennesker, der betyder allermest for mig i hele verden. Så når jeg har dem, så ved jeg, at jeg skal gøre mig umage og gøre det bedste, jeg kan. Og være et godt eksempel og prøve at gøre nogle ting, som er godt for mig, fordi jeg ved, at som barn, så er det så dejligt at se sine forældre gøre noget, der gør dem glade. Det er den bedste følelse, at se ens forældre glade. Så det tror jeg, det er sådan min... Ja, det er sådan det, der sådan inspirerer mig rigtig meget. Det er bare det, de er til. Fordi så får jeg gjort mig umage. Marita illi Evilona qanittuaqarsuuat ila uku arlaatingu sukkuarnisarfeqartarpa Evilona tassort assiatanguat takuvagut Evilona am kreatiivisusorussuugami assiingitutiu pikkoriferartoruissuulluni aammasortanaanamisaam timin atorlugu aamni pilersornermi kerinarsornermi taaval aamma nalungilaam ilaqutaippiingaartittartoruisua ilaquttani qannigisani ummataqarfigalui asannilluni kammalaatersorluilu aamma kammalaaterpassuaqarpa aamma sorlanaanaam taamaappo taaval imma aam taan kisimiinnissaq aam pisariaqartittarpasippaatsormarluullut aamnammineq imminnaammagisimaaruyorlut kisimeeruyorlut sit ummatigissoroissuuvoq
I vil under så nok drøs. Ja. Og så tror jeg, må jeg lige sige det her, fordi det er jo noget, som er rigtig, rigtig vigtigt for mig, at selvom vi ligner hinanden, så er vi ikke hinanden på nogen måde. Det er også derfor, jeg skrev den der sang til hende, fordi hun skal vide, at hun er helt sig selv. Og ikke nogen andre. tässä on illina mini nuunerit pigissavat paaratit den jeg har spurgt, om du vil synge, og det har du sagt ja til. Så jeg synes faktisk, at du skal gå op og gøre dig klar, fordi så skal jeg fortælle din Anana, hvad det er, du skal synge. Nina, du har jo udgivet din egen sang, og der har du skrevet en sang til din mor. Ja. Nana, da jeg spurgte Eviluna, hvad hun vil synge, og jeg bliver allerede selv rørt, så sagde hun, at hun vil synge den til dig. Oh my god, okay. Ja, så Eviluna, når du er klar sammen med Glenn, der kan den Jeg vågner nu. Jeg ser dig nu. Du har pustet mine sår alle år. Jeg ser dig nu. Jeg forstår nu. Alle har en ensomhed. Alle har en hemmelighed. Livet lykkes for mig. Livet lykkes for mig. Livet lykkes for mig. Livet lykkes for mig. Jeg lytter nu. Jeg giver nu. Blodet i mig, minder finder vej. Jeg elsker nu. Jeg savner nu. Du er i alt, hvad jeg tror. Du er min mor. Livet lykkes for mig. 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 Takket være dig. Det var flot klaret. Hvordan var det? Det var okay. Ja, det var okay. Nu er det overstået. Det var så godt. Hvor er du sej og modig. Det er du. Det var godt klaret. Rønner Røsvart, tusind tak. Marita Ammer, tusind tak. Eviluna. Nu kan I sætte jer tilbage i bænken. Ej, hun er sej. Ui, hvad? Ej, okay. Er vi direkte fjernsyn? Det er ikke egentlig kun normalt. Okay, fordi Nina. Det virker kun dumt. Okay, Eviluna, du har en søn. Vil du? Eviluna, du har en søn. Du kører det bare. Nina, din søn, ved du, han er der med i bog. Han er
på udveksling. Han vil gerne sende dig en hilsen. Hej, Nana. Jeg vil bare lige give en lille hilsen. Sige, at jeg elsker dig. Det er meget. Jeg har det godt her i Canada. Lige nu sner det. Det kommer til at sne nogle couple of days. Men ja. Jeg vil bare sige, at jeg elsker dig virkelig meget. Du er en god mor. Den bedste mor i verden. Og ja, tak fordi, at du er min mor. Vi ses. See you later. Mr. Cool Guy from Canada. Victor. Det er dejligt at se ham. Det siger sig. Altså, man skal kunne se, at du er i Canada. Det kan man virkelig godt se. Det kan man godt se. Det kan man. Det var... Nu har vi været lidt Nina som mor og veninde. Nu skal vi tilbage på musiksporet. Vi nævnte lidt Christian tidligere. Det er så din første rigtige soloplade, der. Og der er mange af sangene, de er skrevet af Gerli Olsen, blandt andet Midatlerne og Unnuagisatidernerani. Men der er også et par Siva Fleischer-sange, som Sidar Suataguiuk. Den fik jo et kæmpe comeback. Hvorfor valgte du præcis at synge Sidar Suataguiuk, for eksempel? Jeg ved ikke helt, hvordan den sådan dumpede ned fra himlen, men jeg tror, det har noget med Stine Jacobsen at gøre, faktisk. For jeg kan huske, at hun snakkede om den her Siva Fleischer-sang, der hed Sidar Suataguiuk, og syntes, den var så god. Og jeg havde ikke rigtig hørt den før. Og så hørte jeg den. Og så tænkte jeg, wow, den gad jeg godt at prøve at indspille. Og så, så skrev jeg til ham, og så fik jeg heldigvis lov. Så det er jeg rigtig taknemmelig for. Ja. Jeg håber, han får en masse kodapenge. Ja. Men det er også et budskab, en sang om at passe på vores natur og vores, som er så vigtigt her. Der var... du begyndte jo også at stemme. Vi hørte også nogle grønlandske tekster fra dig, blandt andet men du skrev også Naluara i samarbejde med Simon Uldum. I 2016 så udkom du så med din helt egne tekster og lyrik i novellesamlingen Nina, hun står i Norden Vind, hvor lyrikken har inspireret til novellerne, som fortolkes af illustrationer af nordiske kunstnere, kvindelige kunstnere. Det var et kæmpe stort projekt, du arbejdede længe på det. Hvordan føles det endelig at tage det skridt og skrive din egen sange på dansk, hvor du føler dig mest tryg, og hvor du kunne udtrykke dig? Jeg tror, det projekt, som det tog mange år, fordi først så skrev jeg alle sangene, og det blev sådan til hen ad vejen over en del år. Og det var... Det hele startede faktisk med en kvinde, der hedder Annette Bjergfeldt, som kom til Grønland for at holde sådan nogle sangskriver-workshops. Og så havde hun samlet en masse grønlandske kunstnere, og der sad jeg så i sådan en rundkreds, og så skulle vi lave noget co-write, hvor man skriver sange sammen, og så håbede jeg på, at jeg kunne komme sammen med Nivi Nielsen eller nogle andre. Men så satte hun mig sammen med 2 danskere, som jeg ikke rigtig havde noget at gøre med, som jeg ikke rigtig kendte, og jeg var sådan lidt, skal jeg være sammen med dem? Men det var det, der gjorde, at jeg lige pludselig vågnede op, altså sådan virkelig vågnede op og tænkte, jeg har et modersmål, som er dansk. Jeg må godt elske det her sprog. Det havde jeg aldrig vidst, jeg måtte. Når man bor her og vokser op her i Grønland, så er det jo... så kan det være svært nogle gange at være dansktalende, ligesom det kan være svært at være grønlandstalende. Vi kæmper jo alle sammen bla bla bla, vi gider ikke ind på alt det der. Ja. Men det var i hvert fald et kæmpe gennembrud, og så har jeg bare skrevet lige siden. Jeg skriver næsten hver dag. Ja. For det var nemlig, og du skriver også digte nu, og forfatter det var en proces, der startede der. Du indspillede den på Færøerne
Og i London. Og i London og i Nuuk. Men vi har lidt nogle stemningsbilleder fra Færøerne, hvor din producer, Jens Lade Carl Thomsen, også er fra. Ja. Hvorfor valgte du præcis at arbejde med ham? Fordi han er en mega fed person. Altså. Han er et meget, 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 meget sødt menneske. Ja. Og så laver han noget musik, som var så langt væk fra mig. Og så spurgte jeg ham, om han ikke havde lyst til at være min producer på det, og sætte sit præg på de her numre. Så det er jo, altså, det er jo meget speciel musik, vil jeg sige, lavet over på sådan rigtig, hvad skal man sige, singer-songwriter-numre, som han så har sat sit præg på. Ja. Han er en enorm, et meget, meget sødt menneske. Jeg håber, jeg kommer til at arbejde med ham igen en dag. Ja. Fordi jeg synes nemlig, at vi skal se noget af det univers, fordi I lavede også en musikvideo til mig og Lea i samarbejde med Ulla Ingemann. Og lad os lige se lidt af Malia. Violvindens dufte, der gør jorden helt besat. Havet ruller dønningerne ind til dig i nat. Flakkende i mørket bliver du væk. Stærkere end sjælen tager du kræfterne af mig, Malia. Du danser i nordlys. Du danser i nordlys. Det er fandme en fed plade. Ja, men der får I lyst til at danse. Ja. Det der. Her så vi Alexander Montgomery og Natasha Sandgren. Una, det her nærmest sådan mytiske univers i Malia, den her, hvordan skabte I den? Hvor var inspiration til? Jeg skulle jo finde en meget, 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 meget smuk kvinde, fordi den her sang, Malia, den handler om den smukkeste kvinde. Og så havde jeg jo lagt mærke til hende her, Natasha, som er halvt dansk og halvt thai. Og så med vilje, så fik jeg også Alex med, som er halvt dansk og halvt amerikaner. Men, og de er begge to galatligt? Og de er begge to galatligt, fordi de er født her. Så for mig var det sådan, de to skal være med i min video. Og min idé var ellers, altså når man har en idé, så er den jo kæmpe, kæmpe stor. Det skulle ellers have været en musikvideo, der skulle forløbe over flere årstider, hvor at Malia, hun skal gå igennem sådan en dør ude i naturen, og så kommer hun til vinter, og så kommer hun til og masse idéer, hvor hun så skal ende med at tegne sig selv med som et nordlys. Og jeg synes, det var den fedeste idé, som så blev kortet ned, fordi jeg havde kun 20.000 kroner. Men det er jo flot klar for 20.000 kroner. Ja, ikke også? Ja. Og det var også på grund af Natasha og Ulla, som var... Og Alex selvfølgelig, som var utrolig hjælpsom og kunne gøre det for meget, meget få penge. Så det er meget, meget tak. Nemlig for. Ja. Du har også lært at spille guitar sidenhen, jo. Du er også blevet din egen guitarist. Altså, som en guitaristen inde. Hvordan er det at blive fri for at kunne selv, og blive fri for at være afhængig af andre? Jamen, det blev jeg jo, da jeg blev alene. Så blev jeg jo nødt til at gøre det selv. Og jeg havde lært noget fingerspil i 6. klasse, som jeg var ret god til, synes jeg. Jeg kunne sådan lige spille de der all my bags are packed, D, G og sådan noget, eller A-dur. Og så til, nu bliver jeg simpelthen nødt til at prøve. Så nogle af de første gange, jeg sådan spillede live med min guitar, det var virkelig, virkelig, det lød af helvedes til. Altså, men jeg gjorde det. Og det kan stadig nogle gange lyde af helvedes til, når jeg spiller, men jeg er pisse ligeglad, fordi jeg prøver at leve mig ind i det så godt jeg kan. Jeg synes, det er fedt, du gør det. Jeg elsker at gøre det. Nu er du også blevet forfatter, og som tidligere sagt, en poet. Du er digter. Hvilke digter inspirerer dig allermest? Der er mange. Hvis du nu skulle tænke på din yndling, sådan lige uden at tænke så meget. Der er Søren Ulrik Thomsen. Altså, yes, han er... Eller? Ja.
Han vil altid være tæt på mit hjerte. Jeg gik altid rundt med hans digtsamling i min taske engang. Det har jeg faktisk holdt op med. Det kan være, jeg skal gøre det igen. Hvad er der? Hvad kan han? Han kan skrive om hverdagen på en meget, meget enkel måde, men alligevel få en stemning frem, som jeg mærker helt dybt. Selvom han skriver tit om Københavns gader, eller ting, som jeg ikke rigtig kan forholde mig til, så er det bare hans måde at skrive på, og så specielt, når han læser sine digte op, også som... jeg er meget, meget draget af hans måde at skrive på, og fortælle sine digte på, eller læse sine digte op på. Okay. Så har vi en hilsen til dig. Hej Nina, det er Søren Ulrik Thomsen, og jeg står i min lejlighed her i København og sender en hilsen til dig i Grønland. Og jeg læser et digt fra Rystespejl. Det er min yndlings. Ja, det vidste vi. Jeg har sat mig her ved det bageste bord. I restauranten, hvor du og jeg hen under aften af jer til spiste et måltid, mens vi talte om lidt af hvert og det hele, og lyttede til trafikken fra Gamle Kongevej, mens regnen begyndte at falde, og bilernes lygter at glide hen over væggen, og jeg hurtigt mistede tålmodigheden med dine gamle historier og din lapsede halsklud, og din vane med at spise af min tallerken, som mærkeligt nok alt sammen er det, jeg savner allermest i dag, hvor regnen er begyndt at falde, og de forbipasserendes gestalter brænder mod ruden, og jeg må sidde alene ved det bageste bord og tænke på, at der kun er én af hver, mens jeg lytter til trafikken fra Gamle Kongevej og forsøger at fange dit blik i digtets rystede spejl. Altså, jeg synes, det er genialt. Ja. For det er nogle følelser, vi kan genkende i, hvor det så hen er. Fuldstændig. For eksempel det, han læser op der. Der er kun en af hver. Den fanger mig altid. Vi skal blive lidt ved dem, du godt kan lide, og som musiker og sådan noget. For du har jo faktisk udgivet sammen med Rasmus Lybert. Ja, også min ven. Din ven, en under Raffinganger. Selve pladen. Hvad er det, dig og Rasmus, I har sammen? Vi har en connection. Det er meget, meget tydeligt. Jeg kan mærke ham. Vi ligner jo også lidt hinanden. Ja, det gør I faktisk. Altså, vi er sådan nogle små runde nogen, som godt kan lide at synge højt. Så det tror jeg, vi har til fælles. Jeg mærker bare hans glæde ved at synge. Så enkelt er det, tror jeg. Han vil også gerne sende dig en hilsen. Ja. Hej, kammerat Nina. Samalago, numan natin inunat bilu atlagatitiniat. Tama malama kulo atlarniarpunga payafiorusukak. Ikingutitut ammalu. Ranassoqatiin tarti. Ranassortarnaat bilu tunniussarparpassuat nanatsin laqqatitsinna amma. Nuannersorpassuut pilluin. Tassami nalungilat suqatiaangakqano. Nikittualnat tartittiimma aammuunga. Tamal nipit tusarnaaraangakku qamuunaaruyorussuunukarsuan tunissisaaram. Tamamat ilaquyafiissaaq amersorpassuarni. Darultungalisuorna miam siunissami am suli tamin usutiat suli amersorpassuan tunissinnaasasuut immikkut imalunit sulaqatigilat. Tamamat nuannautiissavat nuannautiingaarpalu paalu tassa tamat unnussortinneqarnerat ullumikku qanortu tunniussassarpassasuli amerlaqis tamaasa ittoringilluinnarluit annittaarumarat aammalumi soorlu allattartat nuannersoorussuarna imartoorussuarni tamamat pilluaqqorusuppakki taulu
илақутангуат мерангут тамаас инуллуартинниарит аппангуилла qoyanarlu amma ikingutaayutuanna qoyanarungalu ambua ikingutaasinnaamili hej. Rasmus, jeg må prøve en røsua. Har du ikke lyst til at sende en hilsen tilbage til Rasmus? Jo, Rasmus. Tusind tak for en dejlig hilsen. Det er jo altid meget nemt at finde hinanden, når vi ses. Jeg håber, at vi kommer til at synge sammen igen meget snart. Det håber vi også. Ja. Rasmus, han afsluttede så fint det her. Han sagde, at du skriver, og du giver meget, og du er også med til at samle hele Grønland, og der har du gjort et par gange. Og nu skal vi snakke om første gang, sådan, hvor vi rigtig sådan det var All Stars. Yes. Julie All Stars. Fordi i 2010, så kom det her All Stars, hvor vi var kimet til fjernsynet hver fredag, og du sang sammen med Mads Lumholdt, og med en masse nu med 3900 nu-koret der, og det gik jo rigtig godt. Og først, hvis vi lige starter med starten, fordi Julie skulle til Nuuk og holde audition, og hun har spurgt, om du vil fordi hun skulle jo holde audition for at finde en forsanger, og du har sagt, at du ikke havde tid til at starte med. Hvad så? Jeg havde ikke tid, og hvis jeg skulle være med i kor, så ville jeg være forsanger. Så det lovede hun mig. At jeg nok skulle blive. Det tror jeg aldrig, vi har sagt til nogen. Men fordi jeg kan ikke finde ud af at ikke stå foran. Så det lovede hun mig, at det skulle jeg nok. Og så, hvis hun lovede mig det, så skulle jeg nok finde en mulighed for at kunne være med. Okay. Og du kom med, og du gav den gas. Ja. Til dem, som ikke, den generation, som måske ikke lige har fulgt med i All Stars, vi gemmer lige sådan hvad der skete. I kom jo i finalen. Ja. I kæmpede, I startede med at kæmpe mod Aarhus og mod Nørrebro, København. Og til sidst så endte I finalen med Nieren, Aalborg og så Nuuk. Men vi skal lige, i Nuuk så samledes alle i Gaduaq, eller dem, der havde lyst. Ja. Og så skal vi se noget fra optakten derfra. Fra finalen? Ja, finaledagen. Finaledagen. Torita. Sanin nungilariama. Torita illit enguttat. Nina Crossman Johnson beqataavo. Unammeqata lerneranningaan qanumalinaavigitigaaju. Pisaqataama siniffiuqaani isiginnartarpara. Aallartingitsorlattas siniffisuannaallutereertarpunga. Illuan kisimiittuugama. Taama illuan malinnaaffiaqqaqqissaarpak suninguitamaas. Qanu tiniariartut nipersuara tamaanilliaserpunga. Raatioon fjernsuunin allaatamaas nipitorsuarngortillui inukisima. Nipangertorlu nipaarutiivillu soorlum inuttaqangit. Tastaamat isiginnartarpa. Torita Nina uani erinarsortarnermiut imik malunnaatiqarsuartumik nersorniarneqartarpoq erinarsullaqqissusia. Meranarani taamat erinarsortarnera erinarsullaqqissusia maluiniartarsamaviu. Ilaana. Suugunam aanaayuama ila. Peroleqqaarnerminis assartuartarpoq. Taamaatuuatupiuallarnerpa erinaiinneqartileraanganiina. Ima ismaliuintartarpungoqarnagalu. Kikkuugat tameqoongormiugatta. Qoongormiu erinaiissorsuugamik aama uasiulikka. Yes. Torita. Anat, Alianak. Sikke dejligt minde. Det er Torita Qoongormiu, fordi du har jo rødder langt tilbage, Qoongor også. Ja, det har jeg. Hvad betyder din Annas støtte for dig? Alt. Altså, det er jo... Jeg havde ikke glemt, hun var der. Altså, det betyder... Hun betyder helt vildt, helt overdrevet meget. Jeg kan mærke det. Altså, ja. All Stars. Vi bliver ved All Stars. Julie er jo til din veninde Michaelas polterappen nu. Ja, det så jeg. Ja, og vi har fået lov til at ringe til hende. Hun vil selvfølgelig gerne være der for dig. Så hun gæster igennem Messenger. Juna. Hej, Julie.
Amen. Hun kan se dig, og du kan se hende. Julia Damasa. Er du fuld? Er du fuld? Skidefuld, så slår jeg nærmest. Ima, du kan ikke svare på der og sukkavit, eller der er død. Kan man jo ikke befisre fint der række. Julia, Nina, du har jo været med på sidelinjen hele aften. Vi har jo set fra jeres tidligere, hvor I startede, og Saxuasut og alt det der. Og nu er vi ved All Stars. Men Nina som sanger, hvad betyder hun for dig som sanger og veninde? Jamen altså, jeg vil først have lov til at sige, at det er fantastisk dejligt at få lov til at være en lille smule med i aften. Jeg ville selvfølgelig ønske, at jeg kunne have været hjemme rigtigt og komme ind og give dig en krammer for Gud ved hvor mange års venindeskab og makkerskab. Og da vi forberedte til det her program, at jeg ligesom også kom i tanker om, at shit, jeg har bare været med fra første sekund. Og første gang vi toner frem, og der er gået så mange år, og man fatter det slet ikke. Og jeg siger bare, altså du har været der fra starten af, og du har betydet alt for mig som sangerinde, om som solist, og jeg ved, jeg også har betydet rigtig meget for dig, og du ved også godt, hvordan jeg har det, og hvordan mine følelser er, men jeg er meget rørt over og beæret over at kunne få lov til lige at komme igennem her i aften og fortælle dig det en gang for alle, hvor meget du har betydet for mig, lige siden vi startede, og hvor højt jeg elsker dig, og hvor meget jeg respekterer dig, og hvor fantastisk heldig jeg er at have sådan en som dig i mit liv. Hvor fint. Har du noget at tilføje til det, Nina? Ja, i lige måde. Det har været, at se de der klip tilbage, det er jo, hold kæft, hvor har vi lavet meget. Det er jo helt vildt. Og altså, hvor har vi støttet hinanden, og der vi har slet ikke været i tvivl om, hvordan den ene havde det bare. Hun åbnede munden og sang en tone, så okay, hun har det sådan. Okay, hun har det sådan. Og også bare i privaten, altså, der er vi også rigtig gode til at støtte hinanden, og det respekterer jeg da også enormt meget for. Og tak for alt, hvad vi har oplevet sammen, Gamak. Der er ingen ansigt. Det er så vildt at tænke på. Der har været så mange fuldstændig latterligt sjove minder i der, og tossede ting. Og hvad vi ikke har prøvet, altså, det er simpelthen en historie for sig. Ja, det kan vi lave et helt afsnit om. At have sådan nogle minder det er en gave, og jeg ved simpelthen ikke. Ja. Nej, det er fantastisk, og du ved, hvor højt jeg elsker dig. Det er i lige måde. Julia, vi har dig lidt på tråden længe, fordi at vi skal lige tilbage til det her med All Stars. Nu kommer vi så godt ind på det. I kom jo i finalen, og vi skal lige se et indslag fra selve finalen, og så snakker vi lidt videre. Okay? Yes. Hey! Julia, hun følger også med. Fra byen, der aldrig løber tør for is. I en stor hånd til Nina og Julie All Stars. Before the day I met you, life was so unkind, and you're the key to my peace of mind. 'Cause you make me feel, you make me feel, you make me feel like a natural woman. Hey! Tears stream down your face. I promise you I will learn from my mistakes. Vinderen er Julie All Stars. Overstyrer mikrofonen. Galat, gamat ut.
stor hilsen til alle. Dada, jeg elsker dig. Søster Anna. Nu brænder jeg i sort, altså der er så sms, brænder i sort, der er med, der bliver så ikke at se. Godt klippet. Det er det Nathan, der har klippet det sammen, det selvfølgelig. Yeah! Ja, det er nok. I vandt jo, altså Julie og Nina og Nuuk All Stars. Nina, kan du prøve lige at beskrive den følelse, da I vandt? Det var så fedt, mand. Det var jo det vildeste af det vilde. Det var fedt der, da vi vandt, og vi var dødhamrende trætte, men det var jo det vildeste, da vi kom hjem igen til Grønland. Ja. Altså, det var, jeg har aldrig overlevet. Det har jeg heller ikke. Oplevet noget lignende. Overlevet. Julia, Nulatini damadut takutittisinnanersiida nuta uangu attaimma damadut kadalli amerlasuun ila erfalasungu nuisallut TV2 Danmarkimi daamatu periarfissiineri idinnu qanuisumaqarpa ingassaqaaq taamannikku misigisarput misilitagullu tupinnarnermik ilumortumiam nulatsinningaanni taamat tapersersuineq malunnarami assut pikkunarsuarlun ilaamisigisarput nuannersuarlun tupinnarlun ilumortumik atta taam nuannaartiivuimmaqa malunnarsuarlun ilu al Danmarkim taamat takutittisaqattaartugu ila angerlaratta ilumornina oqarneratut angerlaratta attaamaluilluarparput assultupiusu ilum ingasakkami ilumortumik oqastelersinnaangilaraluunnit nuanneqaaq. Ja. I kom jo hjem, og så holdt de koncerter både her, og hvordan i Qaqortoq og... Ja, når jeg også i Qaqortoq, ja. Det var, var vi i Ilulissat? Nej, var vi kun i Qaqortoq? Det kan jeg ikke huske. Kun Qaqortoq året efter, siger Nathan i min øre. Okay. Men det var så nærmest sådan Beatles modtagelse, I fik dengang, fordi I samlede hele Grønland i der. Vi var jo med jer hver fredag, det var stort, og vi hæppede på jer, og det var så fedt også at se en masse, vi kendte, være i koret, og godt sunget i der. Ja. Og sødt. Nu skal vi videre til noget andet, I begge to også gjorde sammen, hvor det også samlede hele Grønland. Fordi I var med til Melodi Grand Prix. Ja, vi var. Ninas store pigedrøm. Hvor I skrev sangen League of Light, som I skrev sammen med Markus Winther John og Joachim Ersgaard, som vi kan se på billedet her. Nina, i 1988 sad du som 9-årig hele natten for at se Sandra Kim vinde Eurovision med Jamila Vi. 86. 86. Yes, my bad. Og der blev det en pigedrøm om at deltage ved Melodi Grand Prix tændt. Hvad skete der op i din 9-årige hjerne der? Der stod en pige. Hun var jo, hvad var hun, 13-14 år, hende der. Ja. Sandra Kim, og sang, og hun kunne eddermane med synge, og hun kunne, altså... Og hun havde sådan en hånd, der gjorde sådan der. Ja. Og den var sådan en lille en, ligesom min, sådan en lille tyk en. Ja. Og jeg synes bare, hvis hun kan det der, så kan jeg kraftedeme også. Ja. Jeg tror virkelig, hun sådan... Ja, det var helt fantastisk at se hende. Jeg havde en plakat med hende også og sådan noget. Okay. Julia, hvor stor Melodi Grand Prix-fan er Nina? Du kan selv høre, hun rettede dig lige. Ja, hold da op. Skidt. Hun er det den største Melodi Grand Prix og Eurovision-fan, der findes. Det er svært at overgå hende. Hun ved meget, og hun kan mange af sangene, og det er en go-to-girl, hvis man skal have svar på et eller andet inden for Eurovision eller Melodi Grand Prix. Hun er kæmpe fan. Nina, under din 9-årige pigedrøm der om at stå på den scene. Først lige beskriv, hvordan det var at stå på den der scene og stå i finalen. Jeg var ved at skide i bukserne. Altså, bogstaveligt talt. Hold kæft, hvor var jeg nervøs. Men samtidig så var vi også bare, Julia og jeg havde aftalt, at vi skal nyde det. Vi skal virkelig prøve at gøre alt, hvad vi kan for at nyde det. Vi får det aldrig nogensinde igen. Så vi prøvede alt, hvad vi kunne at nyde det, selvom det var hold kæft, hvor var jeg nervøs. Sådan en kæmpe scene. Men det hjalp at komme ud og så se en masse grønlandske flag.
Ja, og den der energi, der var i den der sal. Jeg ved ikke, hvor mange tusind mennesker der var. Og ja, og så havde jeg jo den der åndssvage høje tone, jeg skulle synge på et tidspunkt, så den var jeg jo mega nervøs for. Pisse irriterende. Jeg er mega pres over den tone. Ja, men altså... Du klarede det fint. Ja. Julia, fortæl lidt om processen og Ninas rolle i jeres sådan vejen op til, og hun var sådan ret bestemt med, hvad hun vil have og sådan på scenen. Ja, og det er jo det dejlige ved Nina, at hun ved tit og ofte gerne, hvad hun vil have og hvad hun ikke vil have. Men det fedeste ved hele processen var, udover at vi havde lavet sangen sammen, og jeg jo som det første ringede til hende og sagde, da jeg fik mulighed for at byde noget ind til Melodi Grand Prix, som havde et grønlandsk islet, at jeg ringede til Nina først og sagde, det her, det skal vi. Du skal det her med mig. Og jeg havde også sagt til dem, der ligesom havde kontaktet mig, at jamen, jeg vil gerne være med, men jeg gør det ikke alene. Jeg har en, jeg skal have med, og jeg var ikke et sekund i tvivl, og det var Nina heller ikke, og det kan huske, det første, hun sagde til mig, det var, ja, det skal vi. Vi vinder! Yes. Ja, gjorde vi jo også. Vi vinder! Ja. Og så skulle vi jo videre med det. Vi havde en masse promotion og PR og radiotur og masser af interviews og skulle gøre klar til det her sceneshow, og dem fra DR kom med en masse gode idéer. Og jeg kan huske, Nina, hun sagde bare, de havde en idé om, at vi skulle starte hver for sig og langt væk fra hinanden og sådan noget. Hun var sådan lidt, nej, det skal vi ikke. Jeg skal stå sammen med Julie, og sådan er det bare. Og så vil jeg have en vindmaskine. Selvfølgelig, mand. Selvfølgelig, jeg skal være med Melodi Grand Prix. Og så sagde jeg, skru lidt højere op, det skal være lidt stærkere. Så der blev pustet på ja, der blev godt nok pustet. Ja, det er så fint ud. Nu sagde jeg, ja, og de her interviews og tiderne op til var jo rigtig hårde. Det som hun sagde, vi var skide trætte. Der var så meget, det var virkelig meget hårdt arbejde, men fedt, I lavede spændende. Jeg kan huske, til sidste interviews, Nina var bare helt stille. Bare sådan kiggede lidt sådan ud i luften, og til sidst sagde jeg er glad for, at jeg har dig, fordi jeg klaprede jo bare løs, og det var de samme spørgsmål 100 gange, og du var helt færdig, eller var det bare sådan? Julie, hun er jo vant til at snakke, hun er skide god til at snakke, og hvis bare give en mikrofon, så snakker hun. Sådan lidt i min egen verden nogle gange. Det er dejligt, at jeg har Julie, hun kan svare på alle spørgsmålene. Nej, det var virkelig dejligt. Det var godt, det var godt I havde hinanden. Ja. Nida, dengang, der under Melodi Grand Prix, så boomede jo Facebook med de her screenshots med, at man havde stemt på jer i dag. Alle postede de her, kan jeg huske. Den her, nu har jeg spurgt Julia lidt, men for dig at være med til at samle hele Grønland, hvad betød det for dig at den mulighed, at støtten? Ja, det var jo vildt. Altså, det var første gang, at der blev sunget på... Nej, det var ikke første gang, der blev sunget på grønlandsk. Rasmus Lyberth havde jo sunget på grønlandsk før. Men hvis vi vandt, så ville det være første gang, der blev sunget grønlandsk internationalt. Og jeg var ret sikker på, at vi ville vinde. Det var jo en drøm, der gik i opfyldelse. Sådan helt bogstaveligt talt. Den er faktisk gået så meget i opfyldelse, at jeg næsten ikke ser Melodi Grand Prix mere. Nå, hold da op. Hvad er det sket? Er det ikke mærkeligt? Jo. Fordi nu har jeg været der, og nu er det sådan lidt... Så, nu har jeg oplevet det. Hvad er det næste springgymnastik? Hvad er det næste? Men, selvfølgelig ser jeg jo stadig Melodi Grand Prix, men den er slet ikke det sådan... Nu har jeg prøvet det at se, hvordan det er bag tæpperne. Og, altså, det er jo et kæmpe... Det er jo ikke bare at stå på en scene og synge. Nej. Vel, det er jo et kæmpe hårdt arbejde. Ja. Finalen. I blev nummer 2. Og jeg synes lige, vi har sådan en indslag fra Ranor optaget fra den gang, hvor I lige op til. Lad os lige se det, og så snakker vi en lille smule mere om det. Sang nummer 9. Love is forever med Liv Noir. Nej. Julia Nina, du tungerne med gingerne bagattisimaa raaput. Ja. Jeg har det godt. Innaqarillunga oqassaguma ajoringilaqa isumassaalaqinarpoq. Imalunniit qanormisiginerlunga oqaatigiuminaatippara. Jeg var ret sikker på, at vi ville vinde. Tupaqqalarpunga ajugaanissarput. Qularutigingikkaluaraqku.
Masakko persona me. Nuannarpugut. Quyamasullu assulluamma misigitaqarsuarsimallata. Kisiannissouna meamma nikallungangaatsiarpugut. Det er sang nummer 7. Nina ama Julia finaalimut angunnertik tulluusimaarutigaat erinarsuuttaami League of Light nunatta Danmarkillu atassutteqarneranut tungasoq Danmarkimi soqutiineqarnerulernissaa neriutigaat ajuaangikkaluarlutillu tamanna quyamasuutigaat neriutigivar pusoonami arlaatigu nunarput Danmarkilu taan ataqatigiinnerat allatulaisigineqassasoq siunissamilu allatula uqaluuserineqartassalluni ataqatigiinnerpu arlaatigut sammisariaqaqatsigu isigisariaqaqatsigu taavalaami uqaluuserisariaqatsigu nuannersumik suli ataqatigikkatta peqataanertilli aama kalaallit nipilersortartuinut pilerilersitsissasoq neriutigaat taam neriutigivar kununatsinningaannersum allanik Melodi Grand Prix milaarusuttoqassasoq nunatsinni ulikkaarpoq erinarsortartunik erinniortartunik nipilersortartuni pikkorittoriorussuarnik neruppuumassakkumatu taan ammarsimallutigu In the League of Light. Yes, League of Light. We are more than echoes of the past. Julia, uani nakasinerit ida Kayumissaarivutit nunaqatittinnut taamat musik nipilersoriaat asiingittorpassumi tuti Grand Prix ammaternikuupput qanorun isiunnersuurusuppi taamaasiorusuttoqassappat tas oqarnertu taamanikkut sul taamat misigisimavunga ilimagaam nina sul taamat ammisigisimmassasoq taamanikkoqaatigivarpu taammassakkoqaatigeqqissinaavarpu matu taanna ammavoq isumaqarpugut uagut ammarnikuullutigu taamanikkut misilikkusukkussiuk tas ammavoq takanna nuannerunaqaram uagu misigisarpu taamanik nuannersuarnikuuvoq pikkunarsuarnikuuvu pissaganarnikuullunilu nunatsinniittullu ila pikkorittu amerlagamik misilinniarsiuk ammavoq ida pissaganaallag qaattoq arlaa ikilli itumut ida til sidst Nina med Julia som gæst Ida, I har sunget sammen i mange år. Jeg håber ikke, det er sidste gang har I snakket om I skulle lave noget sammen igen. Så får vi mere af jer to at se. Selvfølgelig gør I det på en eller anden måde. Vi skal nok finde ud af et eller andet. Helt sikkert. Ja. Det finder vi nok ud af på et eller andet tidspunkt. Det kommer aldrig til. Vi har talt om det tit, så på et eller andet tidspunkt, så skal det nok lykkes. Ja. Dejligt. Julia Rønnerøs og nu beretter sin nangavit. Poltapin reakter sin nangavit. Hils mange gange. Jeg hilser dem alle. Ja. Okay. Nuan, Rønner. Nuan. Imad. Bye. Ja. Ej, tämä sitten Julia. Surisin ima putkisia. Du skal bare. Ja, er det nok, Julia? Ja, dejligt, hun var med. Nina, nu har vi sådan så vidt muligt prøvet på at ramse, jeg håber, de vigtigste ting op i din musikkarriere. Der er rigtig meget, men det var sådan alt, vi kan gøre på en halvanden time. Nu, jeg har ikke flere spørgsmål, næsten en anden, hvordan har du det? Og... Er det allerede gået halvanden time? Ja. Ja, det går hurtigt. Det går hurtigt. Det har været mega hyggeligt. Totalt dejlige billeder og klip og nu alt det her totalt. Så vi kan prøve ellers ikke at græde, men det kan jeg ikke lade være med. Sådan er det, og det er vi jo mennesker. Dejligt. Ja. Det har i hvert fald været dejligt. Tusind tak. Det var så lidt. Det er dejligt at kunne få resten af landet til at lære dig at kende på en lidt anden måde, også end hvad vi kender dig for. Så tak, fordi du har været så åben. Og jeg ønsker dig held og lykke med dine projekter, og jeg ønsker dig også held og lykke med din indsamling. Gå ind og støtte den. Gå ind og støtte den, ja. Og vi skal afslutte aften med sang. Altså nu sagde jeg til dig i dag, fordi jeg ved, du godt kan lide at varme din stemme op, og ikke at blive overrasket sådan. Ja. Og så sagde du, kender jeg den nu? Ja, det gør du.
sådan meget, 190, så er det sikkert Silarsvær, der går jo. Og det er det. Ja, selvfølgelig. Det er det. Og til dem, så har du nogen, og du har sikkert regnet det ud. Vi er nemlig fra Nuuk All Stars koret til at hjælpe dig. Ja. Og du kan gå op på scenen med dem, Nina. Yes! Aliana, Røyana ryger sort, du kan gå op og gøre klar med dem, og så skal I synge Silarsvær, der går jo. Op. Ej, der er sort. Den skal jeg lige gøre med så, jeg tror bare, du kan... Nathan kan hjælpe dig med den deroppe. Jeg holder den bare i hånden. Okay. Der var i det sige, sms'erne godt Røyana ryger sort, sms'er at sige. Ayunga, ni går 15.000 kroner, inden ni går se ud. Rakel Christiansen ganger sort til 15.000 kroner, inden kan blive ryger sort. Amma. Naja Krusen Carlsen nu Amma ikke 15.000 kroner, inden kan... Naja Rosen Carlsen nok. 15.000 kroner kan blive ryger sort. I det siger du sms'er, du Røyana ryger sort 2 kroner med. Ayunga til det om der penge at sige. Altså, der så sms'ing i det sige. Nå, Nuuk All Stars, Bjerring Uatiama, der er okay, Glenn og Nuuk All Stars, Nina, der kan jeg. Yes. Silarsvær, der går i Inu finangi toruna Da kulluhu du binaka Pulesluhu isafluhu Da pinger sima sudun Pisaktugun so putigi Nu er nedsud bigisati Ilunut ilisabati Asasati Nu er narisati Ilunut daqaqtaqbati Silarsumi damatun Yaqubor Siyani yaqubor Qiridisit arinuk Inu figar Biyaqubor Adoqubor Iluamik La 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 Nakhatasumik o qatlanga Siyani ugnunangui Biyumasati mitasungan
Isapatid na may dumi. Dan namin usapan ang may fit na masagabin. Nakalitit ay inufigat. Biyang kubok at ang kubok, iluamig parang kubok. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Goeie soir.